Mads Bødger, i dag der vinder Simon DM i cross, og det er endda elite. Hvad siger du til hans præstation i dag? Jamen, Simon har jo kørt rigtig godt i cross i år, og man kan sige, det er jo ikke hans primære disciplin, det er jo stadigvæk mountainbike, og det bliver det nok også ved med at være fremover. Men han kørte fornuftigt i dag, og det var et fedt løb, og Kenneth var tæt på ham, det synes jeg var rigtig positivt. Nu er jeg jo ikke crosslandstræner, det er Kim, der er det, men sådan for det sportslige del, synes jeg, det var positivt, at der var lidt kamp om det. Men som mountainbike landstræner må du også have set positive tegn i dag? Ja, men det er jo så Simon, men det er, man kan jo sige, det positive er hele vejen rundt, at det er i princippet mountainbiker, der vinder alle mesterskaberne i dag. Så det synes jeg jo er rigtig dejligt at se, ikke? Simon, han vinder i dag, og hvad bliver det sådan de kommende mål for ham på mountainbike-delen? Nu kommer der godt nok cross-VM, det ved jeg godt, men det snakker vi med Kim om. Men med mountainbiken her, den kommende sæson? Man kan jo sige, altså både de foregående sæsoner og den her sæson, det vigtige for Simon, det er jo, at han fortsætter med den udvikling, han er i gang med, og så må vi se, hvor langt det går, og det går fantastisk indtil videre. Men det er jo ikke nogen garanti for, at det fortsætter ind i himlen, men så længe der er styr på den udvikling, så har jeg rigtig gode forventninger. Han skal ind og starte en ny sæson, hvor han skal køre elite, og han har ikke nogen UCI-point at starte med, det siger, han kommer også til at starte længere ned i feltet og skal køre sig op. Og det bliver da en udfordring, men jeg er sikker på, at han nok skal komme op og køre top 10 til World Cup'en, og måske også nogle podiepladser. Det kan jeg sagtens selv ske. Også trods, at han er så ung, som han er? Ja, han har jo kapaciteten. Det har vi jo set, når han kører med eliten herhjemme og så videre. Han har den fart, han har de ting, der skal til. Og så er det bare et spørgsmål om at blive ved at tro på det, og så det skal nok komme. Jeg er fortrøstningsfuld. En af de andre mountainbike-ryttere, som også vandt i dag, det var Caroline. Kan du prøve at sætte et par ord på hende? Jamen, Caroline er jo første års junior, så det er jo lidt af en bedrift. Og man kan sige, hun blev nummer 2 til EM sidste år i mountainbike for i U17. Og hun har jo også et stort potentiale, og hun har jo fået meget med fra landevejen i en form af noget fysik. Hun mangler stadigvæk... Hun mangler stadigvæk noget på cyklen, altså i forhold til, altså Malene er teknisk meget, meget dygtigere end Caroline er, men Caroline gør store fremskridt, og det skal nok komme. Og, altså, der er også, hun er ung, vi har masser af tid at arbejde på. Var du overraskende rasket over, at Caroline kunne følge med på sådan en teknisk svær rute som i dag, der var glat og fedtet og... Hvad vi ellers kan finde på? Jeg vil sige, jeg havde ikke sat hende som vinder i dag, det må jeg sige. Men jeg havde håbet på, at hun kunne være med sammen med Malene og Margrit. Men hun vinder i dag, det synes jeg, det er overraskende. Malene sagde efter løbet, at hun var glad for, at der var en, der kunne konkurrere hende og udfordre hende i dag. Og hun var glad for at vinde sølv, fordi så har der været en, der har været bedre end hende. Er det egentlig også sådan, som du ser det som landstræner, at det er godt med konkurrencen? Jamen, jo mere konkurrence, jo bedre. Altså, der er jo ikke noget, der er jo heller ikke sjovt at vinde noget, hvis der ikke har været konkurrence. Og må indrømme, jeg synes også, det er kedeligt, at vi ikke også havde Sebastian og de bedste U23 med oppe i eliten. Hvis jeg skulle se det ud fra sådan mit eget personlige synspunkt, så havde vi fået et bedre eliteløb med alle. Alle, fordi Anders Breinhøj og Jonas Lindberg, som bliver 2 og 3 i U23, de kunne godt have været med her i top 5 også. Altså, så hurtigt kørte de trods alt det. Så, men det er min personlige mening om det. Tak for det.